Der er intet godt alternativ til hverken demokrati eller viden. Så det er egentlig tankevækkende. Ja, jeg vil nærmest sige, at det er absurd, at det er nødvendigt at samles i dag til en march for science. For det er jo netop gennem science, eller forskning om I vil, at den nye viden den skabes. Men det er nødvendigt. Det er derfor glædeligt at se jer alle her i dag støtte op omkring denne sag. Respekten for viden er under pres. Myter, alternative facts, eller deciderede usandheder indgår i stigende grad i den offentlige og i den politiske debat. Forskere, der præsenterer ubekvemme, men veldokumenterede facts, kan opleve forsøg på at miskreditere deres faglighed eller sågar deres personlige motiver. De sociale medier anvendes i dag til at køre debatter, de anvendes også i dag til at køre debatter i lukkede netværk blandt ligesindede, hver med deres afsæt i usandheder, myter og alternative facts.